Han var ikke store. Sofie får bolden. Spiller lige igennem Vilma. Vilma kigger sig så videre omkring til bolden. Rikke har bolden. Vilma får bolden igen. Hun har fundet bolden. Jeg var lige ved at sende den til dig her. Jeg fandt den faktisk her. Det er bare... Det er spejderne. Det er noget, vi godt kan lide at lave. Og Vilma, hun kan slet ikke komme ned og skyde med bolden. Bolden ryger op. Rikke skyder igen, og hun kan bare ikke score. Ja, Rikke scorer, det står nu 2-2. Vi spiller videre om mig. Næste mål holder vi lige en kort pause. Kom så, Rikke. Rikke skyder bolden igen. Rikke har vist, at hun godt kan score mål. Ja, det gør hun tit. Gustav, han redder det. Glemmer det målmandsspil. Gustav. Jeg går helt til Malte. Vilma tager bolden. Vi får bolden. Gå ned til Malte. Malte tager bolden. Malte var til på score. Malte tager bolden ned til Sofie. Vilma mister bolden. Dårligt spillet. Malte han scorer igen. Vi tager lige her til bolden. Vi får det 3-2 til. Malte, hvor tit spiller du fodbold? Hver uge. Det er sejt. Du har lige scoret 3 mål på dit eget hold. Det er meget godt klaret. Bastian, han må gerne spille bolden over. Bastian spiller bolden videre. Rikke spiller. Kom igen, Rikke. Gustav tager bolden, ikke? Godt, Gustav. Rikke, du skal overveje en anden karriere. Rikke skyder bolden lige i kuglerne på Gustav. Det er en fejl, Rikke. Og Rikke tager bolden. Gustav skyder til Vilma. Vilma rammer Rikke lige i brumsen. Malte er på i hans score igen. Det kan han ikke. Det ikke er nogen flyvende tilskuere ind over banen. Malte mister bolden til Vilma. Malte nu mister bolden til Vilma. Det er ikke godt. Kom, tag igen. Malte han tager bolden. Han tager bolden. Malte han får en score. Malte. Det var tæt på dig mål der. Kampen er færdig ved 5 mål.